Я вас просил, чтобы вы сделали это.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Situationen, for du står med et kæmpe rum, og du går ikke all in lige nu. Og hvis du ikke gør det, så ligger vi nej over på højre bak, så spiller vi det samme. Og det vil sige, at russer spillet herovre. Dahl, du holder dig bare væk, for vi vinder situationerne på de der to. Og hvis vi ikke går all in på den der, så flytter vi den derovre, fordi så går vi all in derovre. Men prøv ikke engang, hvor Tonje starter her, så får Tonje den duel, og så vil hun retur, hvis du ikke vinder den, så har vi. Hvad tager der 10? Jeg har ikke kun mellem jer. Offra dig lidt, du slæbe mig. Det er noget halvår, vi har! Thank you.
Thank you.
Tonje her, vi har Jørgensen der, vi har Matti der. Hvis vi kan, så spiller vi almindelig barser med ryg. Ja, det prøver vi første gang, og anden gang, der kommer Lærke i indløb. Husk nu alle jer, der skal afslutte og få det gode afsæt på. Prøv at høre, vi er stadigvæk videre med det her resultat. Det er også lige vigtigt, man er det skarp på det, men vi vil gerne have en scoring nu. Skal have en scoring. Ja, når det er tid, vi spiller Jørgensen i duel. Tidligt frem, kan vi tage Tonja med anden gang, der kommer Lærke i indløb. Yep, kør! Kom så, Pia! Vi kommer for! Vi kommer for! Kom, vi tager på den her, spiller. Hvis der kommer en scoring. Ja! Dag til midten, fat